Hvor er du? Hej alle sammen, velkommen til den her video. Og i dag skal vi spille Robin. Ja, og hej alle sammen. Men altså alle sammen, det er fordi, at jeg er ligesom sådan Jude. Jeg kommer lidt fra engelsk, men jeg er mest dansk, så ja. Men i dag skal vi spille Robin. Roblox og okay. Og please alle sammen subscribe til ham. Han vil gerne ramme 50 subscribers eller 40, fordi at det kunne være ret fedt. Og alle sammen. Og Jude, han er bare den bedste i verden, og han er god til Robin, og husk at like den her video. Jamen, jeg får alle de 40 subscribers alle sammen. Please hjælp mig. Jeg giver seriøst en shoutout til alle sammen. Jeg giver en shoutout til alle sammen. Dem, der giver mig. Dem, der hjælper mig. Så jeg giver dem en shoutout. Og ja, alle sammen, hvis at I ikke kender min kanal, den hedder Gutterne 9. Jeg laver også en med en, der hedder Konstantin. Det er simpelthen, den hedder Gutterne 9, og der laver vi også videoer, og der har vi 52 subscribers. Så ja, hvis I kan se den, der er et link til beskrivelsen. Ja, jeg har fundet en diamond, Konrad. Godt, okay, jeg hacker lige her. Der er kode. 2-2. Okay. Ja, jeg har fundet okay, vent på mig. Vi skal lige først hacke nu. Ikke gøre det endnu. Vi skal lige først hacke det her. Ikke også, Jude? Ja. Der er en masse diamond. Godt. Vi laver kode bagefter, når vi har hacket. Okay. Og alle sammen, jeg har fundet en secret rum her. Og det kan jeg Konrad godt. Altså Konrad, så jeg har fundet mange diamant. Ja. Og altså, hvis I ikke ved, hvad det her game hedder, det hedder Robin. Så bare søg på det, og så når I finder den der, ham der sover, og så er der en røv, der prøver at stjæle ham, så er det den spil. Ja, og alle sammen, det hedder ROB.IT Rob1. Jeg hacker viser. Vi kan godt lave den her kode nu. Vi kan godt lave den her kode nu. Ja, kan du godt hacke den der lys? Okay. Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Okay. Gå ned. Hvad er koden? Det er ikke det samme. Nå, okay. Nej. What the fuck? Hvad skete der? Okay, tag den. Nej. Tag den. Sådan der. Godt. Okay. Du tager den her side. Jeg tager den her side. Ja. Hvorfor virker ikke min 4? Vent lige alle sammen. Sådan der. Du tager din side, jeg tager den her side. Diamond. Jeg tager det her. Ja. Jeg får bare det her where. Altså. Godt. Vi har 70%. Ja, det er godt. 70. Måske de her computer. Okay, jeg prøver lige at hacke det der lys. Ja, hack det der. Det er det samme, man skal gøre. Okay. Hvad skete der? Det kan jeg ikke. Ja, altså, jeg stjæler mere ting. Ja. Okay, 94. Der er en politi. Jeg dræber ham. Du dræber ham. Okay, han er død.
Og ellers som jeg har fået det her invisible class. Ja. Og ellers har jeg viser jer det her secret i bank. Hvad I skal gøre, I skal bare åbne det her, og I tager det her. Og så gør I sådan der, I skal bare åbne. Ja. Nej. Okay, jeg har kæmpe stik. Same. Og så ellers så har man herude, at det ikke bare sagt det her secret. Okay, jeg kommer med det der secret room. Og ja, og Okay, i jeg hvert fald har- fredag. Ja. Og ellers så det her, det er secret roomet. Ja. Okay, du skal vi ikke til at gå? Jo, vi skal lige have meget alarm, så de finder os komme. Og ellers så der kommer til at blive sindssygt. Ja. Prøv at se min sæk, den er Jeg giga. skal lige sætte det ind. Ja. Hvor meget får vi? Okay, vi skal lige smadre alt det her. Og mere så. Vi skal Du blive... kom, right now, leave. Nå jo, jeg tror vi kan leave. Nej, det kan vi ikke. Hvordan vi skal blive kort? Jeg kræver det der politi. What? Tyler, kan du se mig? Nej. Jeg står Ej, lige... hvor er du? Kan du se mig? Nej. What? Jeg var lige ved siden af dig. Kom. Jeg sidder. Vi kan ikke lige endnu. Vi tager det lige om lidt. Det var sådan der. Jeg føler godt, at det... Man, yes, Vi klarer alle det. sammen. Okay, det var godt det her alt sammen. Okay. Okay, vi fik... Ja, hvad fik vi? Okay, alle sammen. Vi fik 13 diamanter og 91 guld. Ja, okay, replay. Ja, replay. Levede du? Alle sammen. Skal vi ikke bagefter tage det der skib, fordi der er mega meget legendary, og det bliver godt alt sammen. Ja, det skal vi gøre. Men alle sammen, vi skal ikke stoppe, indtil vi får mange diamonds. Okay, det er challenge. Og vi kan også godt spille noget andet bagefter. Rivals måske også kan vi godt slut. Slut. Ja. Altså, Ja, jeg er det ikke gør vi. lukket ind. Jeg hacker her. Jamen, jeg er ikke kommet ind endnu. Jeg kommer. Okay. Har du kun at trykke skip? Jeg har fået skib. Altså, jeg hacker lige nu. Altså, jeg tager penge lige nu. Har du det mærke, det begynder at... Jeg er bare ikke kommet ind. Jeg hacker. Vi har 16%. Jeg har fundet en diamond. Godt.
Jeg har fundet en mythic diamond. Det var 2 diamonds. Godt. 3 diamonds. Vi skal bare finde den der kode. Ja. 4 diamonds. 5 diamonds. 6 diamonds. Jeg har lige hacket den der lys. Ja, så jeg har fundet så 6 diamonds. Okay, det er fedt. Altså, vi kan bare ikke finde den her kode. Nej! Okay, jeg har fundet mange diamonds. Godt. Nej. Der går politi. Nej! Men jeg hader det her. Så da jeg har opnået Secret Room. Bare kom. Hvor det kunne være. Ved du hvad kode? Nej, hvor kan den op være? Det er svært. Så jeg prøver lige at komme herop. Jeg har fundet kode. Okay, hvor var det? Okay, jeg kommer med. Okay, du har det penge, så kom lige derned, fordi jeg er her. Så skal vi lave kode. Hvad er kode? Bare lige sig det. Jamen, det virker ikke også. Jo, du tager den side, jeg tager den her side. Ja. Nej, hvorfor virker ikke bit 7? Nej. Sådan der. Jeg har fundet mange diamonds. Godt. Det var min. Giv mig, ja. Okay, Jeg ramte eleven mange gange. Ja, det gør jeg også. Der var en politi, han gik forbi os. Okay, kan du godt hacke den der? Okay. Og der. Ja, tag alting. Politi! Politi har set mig. Nej. Fang os nu. Ja. Okay, jeg dræber ham. Dø! Okay, han er død. Jeg er tæt på at dø. Mit liv. Hold vi har dræbt alle politi. Har vi? Ja, Nej, ikke alle. det tror jeg. Det tror jeg også, men jeg ved det ikke. Nej, det var ikke alle. Dude, jeg går ud til bilen og så lige. Det koster Robux til at leave. Nej. Se, tryk der. Nej. Bare lige vent. Ja, vi skal bare lige vente. Okay, vi fik da meget. Ja, vi fik meget.
Okay, og jeg tager min hackerskin. Ja. Godt nu. Sådan der. Yes. Yes. Okay, dude. Sidste game i Wobbit med skib. Og nu skal vi vælge skib, og det er sidste game. Og så kan vi måske spille noget andet, ikke også? Ja, måske. Okay, next. Ja. Okay, lige. Ja, du joiner mig. Ja. Okay, vent. Jeg kommer Så er her. det dig. Kom så ind. Ja, sådan der. Ja. Hvor meget diamonds har du? Det ved jeg. Altså, jeg træner dig nu. Okay, alle sammen sidste game, ikke også? Ja, måske. Jo, det skal være sidste game. Det ved jeg ikke, om det skal være. Jeg har en god map. Okay, ski. Det vil ikke tage muslim. Okay. Så du stjæler dinosaurer. Men det er ikke der, dinosaurer er. Jo, det er den der map. Nej. Jo, det er. Så bare se. Er det? Ja, det er. Nå. Nå. Okay. Laver du stadig video? Ja. Men hvorfor lagger det? Okay, alle sammen. Vi går i gang med det her muslim. Ja, jeg er ikke gået ind endnu. Kom. Jamen, jeg er ikke gået ind. Jamen, jeg tror, der er en glitch. Jeg kan ikke komme ind, altså. Vi kan godt spille noget andet. Det er bare det glitch. Ja. Okay, hvad vil du gerne spille, der ikke er Wobbit? Ja, det er heller ikke Robin. Jeg tror, vi skal spille... skal vi spille Time Bomb? Ja. Okay. Join mig. Du joiner mig. Ja. Alle sammen Time Bomb, det er også sygt sjovt. Ja. Ja. Det er alle sammen Time Bomb. Ja. Og King Vaughn halskæde. Fordi den købte jeg bare for 50 Robux. Har du joinet? Okay, vi gør... Ja. Okay, jeg har ikke gået. Heller ikke mig. Og... Ja. jeg var tæt på. Nej, jeg har den. Her. Okay, der er en, der har den. Jeg har den ikke mere. Okay, kom så. Han skal dø. Okay, han døde. Det er dig, ja. Ah. Wow. Altså, det er whisky. Det er whisky. Nej. Nej. Bro. Undskyld. Det var ikke mere, altså... What the det hell? spillet, det handler om... What the fuck? Spillet, det handler altså om det. Hvad? Ja. Okay, pyt alle sammen. Ikke også? Ja. Ikke også? Ja. Bare pyt.
altså, jeg er stadigvæk i live. What? Det var tæt på. Jamen, jeg får bare hele tiden det der. Mærkeligt. Jeg får den hele tiden. Okay, jeg tror, at det er 1v1 nu. Nej. Okay. Kom så. Idiot. Jeg tror, at du kan få den. Kom så. Hacker? Hvad? Hacker, alle sammen. Sådan så ikke det der. Så ikke det der. Han er hacker. Altså, what? Men det er mærkeligt. Okay, jeg tager... Ja. Skal vi ikke tage Cube? Jeg tager den. Jeg tager den her. Ja, same. Pyramid. Pyramid. Bro. Kom så. Bro, det er et godt map. Altså, bro. Ja. Det er et godt map, det her. Nå, hende står bare FK. AFK. Ej, det har en stus. Nej, det er det ikke. Kom så. Jeg hopper så højt. Altså, Jude, som jeg plejer, jeg spiller på computer. Ja. Skulle lige være det. Han går kun efter os, jeg tror. Nej. Ja. Nej! Han er hacker! Alle sammen, jeg reporter ham. Søs, jeg reporter ham. Gør det. Jeg reporter. Jeg siger bare, han er aimbotter. Jamen, du skal jo spille noget andet. Det er ikke sjovt, det her, sidst. Ja. Rivals. Skal vi spille Rivals? Nej. Hvad skal vi så spille? Jude, skal vi ikke spille det der? Prøv at join mig. Jude. Ja. Det her, det er meget lang tid siden. Måske. What the hell er det? No, Berry Prison. Ja, skal vi spille det? Nej, jeg hader det. Jeg kan ikke lide det mere. Og hvad skal vi så spille? Jeg har en god spil. Okay. Vil du gerne spille? Escape. Det her, det er sjovt. Der er crumble derinde. Altså, jeg tror, du kan lide det. Okay. Jeg skal lige komme ind. Det ser sjovt ud. Jeg er kommet. Hvor er Kerwampet? Jamen, man skal have en skin case. Koster det Robux? Nej. Gør det ikke? Okay, jeg tager den her AK-47. Jeg skal tage nogle varer. Jeg skal jump. Okay, lige nu der tager jeg bare den her AK-47. Du, jeg har fået en AK-47. Man må måske gerne have homeless. Altså, jeg får den der epic. Jeg skal prøve at få den der epic. AK-47. Du vil da gerne gifte mig en. Hvad skal jeg gifte dig? En god en. Jamen, du har en god en. Jeg har ikke fået en endnu. Altså,
Har du lige startet på det her spil? Er du nu? Ja. Det er også. Jeg har 14.000 nu. 16.000. Ja, min giver 5.000. Konrad. Fedt. Okay, lige nu der har jeg. Min speed, det er 34. Jeg har 34 speed. Hvor meget har du? Jeg har kun 18. Jamen, hvorfor er min iPad for helvede? Jeg vil så gerne have en ny iPad. Jeg vil gerne smide min nye iPad ud. Altså, same. Jeg vil også gerne have en ny. Jamen, hvorfor spiller du i computer? Okay. Nej. Fordi det er bedre end iPad. Ja. Jamen, hvorfor lægger min? Bro. Dude, jeg har lige fået Ballison. Eller nej, det er ikke godt. Jo, nu dør jeg jo! Men lortespil, altså. Oh my god. Jeg skulle lige få det der. Jeg har 48 k. Jeg har 42 speed. Jeg har 38. Jeg har 42 speed. 42? Ja. Okay. Jeg har 48. Hvordan kan det være 40? Det ved jeg ikke. Jeg er bare god. Okay, den er legendary, den skal jeg tage. Det er en kniv. Okay. Nej, nu dør jeg. Så jeg må ikke dø her. Det var tæt på, at jeg døde. Altså, jeg går videre. Jeg tager den her kniv. Altså, jeg skal prøve Okay, den her kniv, den har jeg fået nu. Altså, jeg skal prøve at få en, der giver 1 million. Det skal jeg prøve. Dude, jeg liker lige din base. Det gør jeg også nu. Snart. Tak. Nu har du et like. Ja, jeg like også. Der er så lidt. Jeg er allerede nået til den der. Jeg er nået til Elite Area. Elite Area. Altså, lige er jeg 200 k. Amen, jeg hader det her game. Altså, man dør. Jeg har 1 million. Jeg har 1 million. Jeg har 1 million. 1 million hvad? Jeg har 1 million penge. Du hacker. Hvordan kan du have det? Jeg har 65 speed. Jamen, hvordan kan du allerede have det? Altså, det er jo sindssygt. Det ved jeg ikke, men jeg har fået en skin case. Altså, jeg har 59 speed. Ja. Hvordan får man en skin case? Hvordan får man en skin case? Du ved, hvordan man får en skin case? Jo. Hvordan gør man det? Man skal bare få det. Man skal bare... Okay. Jeg har også lige fået en blå skin case. Ja, den har jeg fået. Og hvorfor kan jeg ikke flash min skin case? Altså. Jamen, det er derfor, jeg hader min iPad. Jeg kan ikke engang flash. Dude, jeg har 1 million. Ja. Nu har jeg lige købt armor. Jeg skulle lige være død. Jeg skulle så lige være død. Du har se, jeg har lige armor på. What?
Buy armor. Jeg har ikke nok. Det har jeg lige. Hvad har du købt? Armor. Okay. Så skal der jeg noget til secret. Der er karambit. Jeg skal tage den der karambit. Hvordan får du det der? Altså, du må hacke, du er sindssyg. Nej. Jeg hacker ikke. Okay, jeg skal prøve at tage det. Hvordan kan du bare nå så langt? Jamen, det ved jeg ikke. Det er sindssygt. Nu kan du godt stoppe videoen. Ikke nu, jeg skal lige have den der brainrot. Ja. Nej! Nej!